Mit navn er Mikkel Friisholm, og jeg står for Friisholm Chokolade. Ja, og jeg hedder Tore fra Herslev Bryghus. Herslev Bryghus har ligget i Herslev i 15 år. Vi dyrker vores eget malt, producerer øl ud af det, og vi flytter snart sammen. Ja. Og det med at flytte sammen, jamen, herude på marken, det er jo fået for at få fødderne ned i mulden direkte. Jeg skal bruge noget mere plads for at lave noget mere fantastisk chokolade. Men også fordi, at nogle af de råvarer, vi gerne vil bruge, har vi tænkt os at dyrke lige herude. Vi vil sætte hasselnødtræer, vi vil sætte mandeltræer, vi skal lave verdens bedste marcipanbrød på et tidspunkt. Og alt det her innovation og samarbejde, jamen det er jo noget af det, som vi begge to har arbejdet sammen om i mange år. Men vi tænker, at det kan bare blive endnu bedre og endnu stærkere, hvis vi flytter sammen. Så chokoladefabrikken kommer til at ligge lige derude på marken. Og den her nærhed, tæthed, hvor vi simpelthen er på samme matrikel, kan se hinandens virksomheder, kan se fra chokoladefabrikken over til bryggeriet, den gør, at der naturligt vil opstå en masse energi. Så vi har lavet chokoladefabrikken herude på marken på en måde, så man kan gå ind og se os arbejde med chokoladen i alle de forskellige aspekter, vi bruger her. Og Tore har i nogle år også nu gjort det samme. Man kan komme ind og få en tur på bryggeriet og se, hvordan øllene bliver brygget. Og alle de her ting sammen vil vi gerne have, I skal opleve. Ja, så man kan simpelthen, familien kan komme ud, se chokoladefabrikken, gå rundt en tur i den, hele vejen rundt, gå over i bryggeriet, se hvordan man producerer øl. Man kan spise herude, man kan købe varerne med hjem, man kan se råvarerne, der bliver dyrket lige herude. Man kan tage på stranden. Man kan tage på stranden. Ja, der er ingen grænser. Det er simpelthen... det er et dejligt sted. Det er bare oplevelser.